Mændenes ishockeyturnering. Vi skal spille morgenchancen, og jeg vil utrolig gerne have sagt velkommen til Hans Jensen, men han sidder altså i øjeblikket i Italien, og derfor har han sendt sin gode ven, Vagn Petersen, i stedet for, og du har taget din søn Tommy med. Velkommen til. Tak. Det er da noget af et værv, du har fået her. Mm-hmm. Har I ligefrem talt om, hvilke brikker du skal vende? Nej. Sådan over telefonen? Det må vi se. Der. Det er fuldstændig op til dig. Jamen, så sådan noget med, hvor langt man må gå, det må I da have besluttet sammen med. Nej, det ligger lidt tungt. Det ligger lidt tungt, det. Jeg hørte noget om, at de var lidt uenige i ægtepar dernede i Italien. Mm-hmm. Og det vil sige, at de har overladt det til dig. Ja. Nå, men skal vi så ikke være sådan noget med procenter? Er det noget, du får? Nej. Det er en vendetjeneste. Det er en vendetjeneste, okay. Jamen, skal vi ikke springe ud i, at du skal vende tre af de her brikker, og hvis noget passer sammen, bare to brikker, så er 10.000 i hvert fald hjemme i første omgang, ikke? Ja. Prøv. Kan du pege på tre? Det er de tre der. Lad os så se, om ikke vi skulle være heldige af noget. Er det jo? Er noget af det? Passer sammen? Det var en dejlig begyndelse. Skal jeg tage den? Ja. Yeah. Den kan vi ikke rigtig få til at hænge sammen. Nå, det var 10.000 kroner. Stopper du så nu? Vi tager en gang til. Okay, en gang til. Og det er to brikker mere. Og hvis der så er noget, der passer sammen, så er det 20.000 kroner, I har. Tommy, du er parat med dine pegefinger. Så, stjerne eller sne? Ja. Åh, det er godt. Det kan ikke være bedre. Den der kan du også vende lidt rundt. Og så passer det. 20.000 kroner, det synes jeg, du har gjort godt. Så er det bare et spørgsmål, om du vil forsøge at gøre det endnu bedre. Der er jo mulighed for, altså hvis der er noget, der passer, at vinde 40.000. Men der er jo altså også, der er også en risiko. Ja, vi vil ikke spille det. Der er det vil du ikke. Nej, så lad os holde her. Så du holder her? Okay, vi håber, de vil have gjort det samme. Ja. Det kan du i hvert fald godt være bekendt. Sådan. Se, pengene er indtil videre dine på den måde. Så skal du da have blomsterne i hvert fald. Nå. De er helt personligt dine. Kom så godt hjem til Vendsyssel. Tak for det. Det er der, I holder til. Ja. Så skal vi finde ud af, hvem der skal ind til os i næste uge. Lad os se engang. Her. Helt hernede. Et eller andet sted. Var der en sol, som der skulle være? Og så står der Svend Christiansen fra Ringsted. Svend Christiansen fra Ringsted, vi glæder os til at se dig i næste uge. Lad os så se noget tegnefilm. Vovsen, der sagde mu.